Hvis det ikke, hvad jeg skulle sige, jeg er ikke hendes stil, ja, nej. Kom så, hey. For når jeg kigger på mit tøj, bliver hun jo næsten sløj og tænker. Hvad tænker hun? Åh, oh, nej, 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 nej. Hey, hey. For hun vil kun have frier med Ralf Kaske. Hun vil kun have frier med Bolo og Hest. Ja, hun vil kun have frier med masser af blæt. Hun vil ikke have frier, som næsten har en. Hun vil have en som kun tænker på penge. En hvad? En fyr, som inviterer hende ud på Michelin. Hun vil have en herre, som kun tænker på penge. En fyr, som inviterer hende ud på Michelin. Jeg kun lugte penge og en meget kraftig Gucci parfum. Så kan man ud, Kassab. Og hun vil engang snakke. Hun vil kun hjem og party. Ferie mod Hellerup. Så kan man ud, Kassab. For hun vil kun have frier med Ralf Kaske. Hvad vil hun have? Vil kun have frier med Polo og Hest. Ja, hun vil kun have frier med masser af. Hun vil have en hjælp, dreng som kun tænker på penge. En fyr som en gitterhjul på Michelin. Hey! Okay, lad mig se nogle danske moves herovre. Vi er nær herovre. Vi er også på fyrten af den herovre. Og så fyrer vi den af den herovre, kom så. En hjælp, for hun vil hellere. Syng med! Hun vil kun have frier med Bolo og Hest. Ja, hun vil kun have frier med masser af pind. Hun vil ikke have frier, som næsten har en. Hun vil have en herre, dreng som kun tænker på penge. En fyr som en vildtæg i munden, hvis jeg lige. Hun vil have en herre, dreng som kun tænker på penge. En fyr som en vildtæg. Ej, hvor er I for sindssygt rød over. Hold kæft, hvor er det dejligt. Hold op. Jeg kan se på, jeg så lige, der var en hernede, der manglede noget vand. Her er der sådan noget vand. Det er jo det, man skal være sød mod hinanden, og man skal ikke dele det der. Sæt ikke i et storcenter, så bliver man væk. Har I også alle sammen fået skrevet telefonnummer på armene, så I ikke bliver væk? Kan jeres forældre ringe og sådan noget? Det prøvede jeg i hvert fald lige, så bliver man lige væk det i 2 timer. Det er ikke så sjovt. Men nu skal vi videre til...